som måske ikke bliver så brun alligevel. Men det får vi at se. Og herovre har vi lille Carla. Som... Hey, Carla, her. Ikke under bilen. Nej. Ja. Kom så. Hallo. Kom så. Carla. Der var du. Ja, med dig. Ja, I er så fine. Der har vi alle tre. Det er som klar samlet. Det er koldt i dag. Det er det koldt. Hvor Bailey. Og Carla, hun. Det går af for godt over. Carla? Hallo? Kan du blive her? Nej, Carla. Kan du blive her? Så. Hej med jer. I blev stærkt. Ja, det er ikke nemt. Det var godt. Kom så. Ja, det var godt. Kom, Carla. Kom. Nej, Carla. Kom. Ja. Så tror jeg, vi slutter denne udsendelse. Transmission. Fyrvingen 11. Tak for denne gang. Farvel!